Jeg skal bare lige gøre noterne til dig færdige her. Fordi det er vigtigt at vide det her med, at den store forskel mellem at være asetroende og at være kristen, som altså vi taler om i overgangen her i vikingetiden, det er, at for en asetroende, en viking, der er det vigtige, at man holder fast i de æresbegreber, der handler om for eksempel det her med øje for øje, tand for tand. Så altså hvis der er blevet begået en uretfærdighed imod en, så skal man hævne sig på modstanderens familie, og hvis man ikke gør det, er det et tegn på, at man er svag. Det ser man gang på gang i sagaerne, at en person, der ikke ligesom kræver sin ret og får sin hævn, han er svag, og det går ham dårligt. Til forskel fra det, så er det jo sådan inden for kristendommen, at man netop helt modsat ikke må hævne sig, men skal vende den modsatte kind til. Og det er jo fuldstændig vanvittigt for vikingerne, at pludselig skulle til at være næstekærlige på en helt anden måde, end de har været tidligere. Så det er derfor, at vi taler om den her langsomme overgang fra det ene til det andet, som må have stået på over flere 100 år simpelthen, fordi det er ikke nogen let overgang at gå fra at være sådan en hævngærig viking til pludselig at skulle være sådan en selvopofrende kristusagtig figur. Det jeg også skal sige til sidst, du skal ikke læse alt det her om sagaerne. Det kommer I til at arbejde med i danskfaget. Jeg skal lige nævne en sidste note til, når der bliver nævnt noget om ledingspligt. Leding var en person, der deltog i kongens forsvar. Det var oftest som søfartskriger, soldat. Så altså pligten til leding, det var pligten til at bidrage til rigets forsvar, at arbejde sammen med kongen under kongens hær for at forsvare Danmarks rige. Det var altså ledingspligt. Ja, det var de noter, som du skal have for at kunne sådan for alvor få fat i dagens lektie.